Heino og Norges besøg af Tim Sebastian, Esben og Aske Mørndover af Friend in London. Velkommen til. Tak, og vi lader jul. Ja, i lige måde, jeg skal faktisk til at spørge, fordi det er faktisk det vi spørger alle om her i december. Er I kommet i julestemning, eller? Ja. Eller hvad? Nej. Ja, nej. Jo. Ja. Jamen, det er fordi, at vi havde, hvad hedder det, vi lavede DR's juleshow i forgårs og i går. Og så lige da, jeg kan godt afsløre, at Thomas min kære lille Thomas Meistrup, jeg præsenterer ham, og så kommer han op, og så synger han Have Yourself a Merry Little Christmas. Og der var jeg bare. Der var jeg solgt til Stangle Chris. Drenge, jeg hørte, at I har lavet jeres helt egen julesang. Hvad er det for noget? Ja, vi har. Hvad er det for noget? Er det en cover, eller er det jer? Nej, det er vores helt egen julesang. Det skete faktisk i de dage, hvor vi var i Canada for at indspille. Indspille. Det er som om, at du ikke kan snakke i dag. Nej, men det er det. Hvis det har blevet optaget, ikke, og du laver sådan en Heino, John, så går det. Jeg skrev en julesang i Canada, mens vi var over og indspille vores debutalbum. Og det blev sådan en lille fin julesang, der handler om, at jeg kommer hjem til en pige en sen aften, som en anden julemand, og giver en gave. Ja, så er I sengt sammen bagefter? Det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvor godt jeg synger den, tror jeg. Okay. Nå, dreng, skal vi ikke i gang med den der julesang? Det skal vi lige have videre af. Jo, selvfølgelig. Vi skal lige høre lidt om den. Jo, jamen, det er en sang, som hedder Gorgeous. Og det, der er lidt sjovt, det var, at den startede med at hedde Drop Dead Gorgeous. Den kender jeg. Og så vores management i Canada sagde sådan lidt, I skal måske lige overveje Dead, når det er jul. Er måske ikke så godt. Det er så, så vi valgte at gå med den safest, når vi normalt ikke er så safe igen. Men altså, den hedder Gorgeous, og det er en sang, som vi giver som julegave til vores fans på vores hjemmeside. Så den kommer op her i løbet af i dag faktisk, hvor man kan downloade den helt vildt gratis. Og det er sådan en lo-fi version. Det er ret dårlig kvalitet, men det er super god stemning. Det er dårlig kvalitet, men det er ret god lyd. Fucking lækker. Vil ikke bare sige take it away? I'm coming over, baby. And I got Christmas spirit with me. And I heard Santa's out of town tonight. So I'ma be your bad boy. Turn off the light, turn off the light, yeah. Thank you.
London og den nye sang, som hedder Gorgeous, her på Danmarks station The Voice On med Chris og Heino. Og altså også besøg af netop af Friend in London. Jeg kan også tænke mig lige at høre, fordi I har været ude og spille rigtig meget koncert her, især hen over sommeren. Har I en eller anden lille road story, hvor det hele det bare gik galt? Ja, ja. Hvad var den der... Altså, det kører jo ikke på skinner altid, vel? Der engang, okay, jeg ved godt, at det er lidt jernødt at sige, og det kan også godt være, at jeg kommer til at gøre nogle sure eller og nu bliver vi nysgerrige. Men hvad hedder det? Måske nok den aller bedste road story, der er i mands minde, er, at... det er dårlig reklame. Ej, jeg siger det ikke. Det der, okay, det er indbegrebet af en cliffhanger, men det kan man ikke, det der. Okay, jeg lader drengene bestemme, jeg må sige det. Nej, der er lige gruppe møde nu. Nu står jeg til skvisker. Ej, altså, det er fire mand. Det er ligesom at se sådan nogle lige før en håndboldkamp, hvor de lige står og pepper hinanden op. Ja, de står i samme flok nu. Og nu tager jeg i beslutningen. Jeg er frisk på siden, men jeg er nødt til at, spørge drengene, og det har jeg gjort nu, og dommen er hvad? Du skal være uspecifik omkring, hvornår det er, så kan du godt fortælle dem. Du må ikke være alt for specifik. Ja, okay, fint. Okay. Altså, det der sker, det er, at vi spiller en koncert på Esbens fødselsdag, ja. Det kan man så google jo. Det kan man. det er om det her. Nå, men i hvert fald spiller vi den her koncert, og det går skide godt. Og så har vi en efterfest, hvor det også går rigtig, rigtig, rigtig godt. Og så er det så, at vi beslutter os for at sætte min stemme på en prøve, i forhold til, hvor meget alkohol den kan indtage, og så stadigvæk stå op næste dag og spille foran utrolig mange mennesker et utroligt offentligt sted. Måske har det noget med TV at gøre, jeg ved det. Så er vi så vågen til klokken cirka 8 om morgenen, hvor vi så bliver kørt hjem af vores storebror fra Jylland. Vores storebror? Delestorebror fra Jylland, og bliver sat hen på det sted, hvor vi så skal spille. Og så lyder jeg nogenlunde sådan her. Og det var ret pint. Men vi vandt. Men vi vandt. Vi så det der, hvor de... Nej, det var det faktisk ikke. Var nogen, der givet penge for det, eller hvad? Det kan man godt lide at sige, ja. Det må man sige. Men var det sådan, så der er folk, der opdagede, at det ikke var, som det plejede at være? Oh yes. Okay. Men det, der egentlig skete, det var bare, at folk de synes, at det var utroligt flot. Det var et meget fedt udtryk, i hvert fald. Jeg er imponeret over, hvordan jeg lige pludselig kunne ændre mit udtryk på den måde. Der er nogle gange, at folk synes, at rustens stemme, det faktisk er bedre. Eller? Ja, det har også en charme, ikke? Det er meget nærværende og ærligt på en eller anden måde. Præcis. Jeg kan også høre, at der kommer en del af den slags i dag også, faktisk. Ja. Det her program. Jeg vågnede klokken 4 i nat og brækkede mig. Vågnede klokken 4 brækkede dig? Ja. Hvad er det for et jul? Jetlag. Jetlag? Ja. Hvor du hvad? Canada. Hvor du var i Canada? Jeg kom hjem i forhold. Du skulle rejse i morgen? Ja, til Egypten. Men så får du jetlag igen. Sol. Ja, og jetlag. Nej. Jamen altså, det gik det. Er det ikke nej, fordi nej, det er jo kun, når der er det der mega tidsforskel, jo. A friend in London er med jer sidste uge den her fredag eftermiddag, og lige om et øjeblik, så bliver vi altså lige nødt til at høre, hvad der er, I har gang i der i Canada. Der må snart komme et eller andet spændende fra.